Når du trykker på Deling og tilladelser, får du mulighed for at dele den pågældende folder og dens indhold. Du har 3 valgmuligheder. Send et link i en mail, kopier link til udklipsholder og tilladelser. Sender man link i en mail, kan man vælge, om modtagerne må se indholdet eller både se og redigere indholdet. Herefter vælges modtager, og man sender mailen som normalt. Kopierer man linket til udklipsholderen, kan man indsætte det i en anden applikation ved at vælge Sæt ind. Under tilladelser kan man se, tilføje og redigere, hvem der har adgang til folderen. Vælg plus, indtast brugerens ID og tryk derefter på Tilføj. Når du tilføjer en person, kan du give personen tilladelse til at redigere i folderen og vælge, om personen skal logge på for at se folderen. For at redigere i folderen kræver det, at man er logget på. God fornøjelse!